Vi er i gang nu. Hallo, altså er den... Den kører, ja. Den kører. Skulle du skrue noget ned? Kan du introen eller hvad? Ja. Gjorde den. Velkommen tilbage til Hot Talk Podcast. Et podcast, der er lavet af Kasper Krause. Det er ikke helt rigtigt, det er lavet også Kasper og jeg. Velkommen tilbage. Jeg hedder Andreas Mandrup. Andreas Mandrup? Ja. Er det ikke, her går det godt egentlig? Det er det hedder. Ja. Alt godt. Alt godt. Her går det godt. Velkommen tilbage til Alt Godt Podcast. Her går det godt. Her går det rigtig godt. Og vi har en gæst med i dag. Andreas Mandrup. Nej, vi har gæst med. Hvem er du? Jeg hedder Simon, 27, bor i Aarhus. Hej Simon. Dejligt, du gad komme. Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Du har også en lille taske med. Det har jeg, ja. Det er lige præcis derfor, at vi inviterede dig. Det var faktisk en af grundene til, at vi ville have dig med. Fordi det er jo lidt et lille enigma, hvad der er i den taske der. Det er mit hjerte. Det er dit hjerte, der er i den taske. For at sige det pænt. Kan du prøve at fortælle os lidt, hvorfor det er, at du ikke render rundt med dit hjerte i brystkassen, ligesom os andre? Jeg fik hjertestop første gang den 28. februar 2022 sidste år. Derfor der fik jeg konstateret kronisk svært hjertesvigt, som er en... det er generelt bare ens hjerte kan ikke pumpe optimalt. Det er en nedsat pumpefunktion. Med et lidt sjov over. Hvordan var opspillet til, at du fik konstateret det? Altså, hvordan var optrinene? Har du altid været fucked? Nej, det har jeg ikke. Ja, det har faktisk sagt på en mere en pænere måde, ja. Det har du altid, altså? Det har jeg ikke, nej. På nogle måder har jeg nok, men ikke lige med hjertet. Jeg begyndte på anaboliske steroider, der var 20. Hold da kæft. Hvorfor? Fordi at jeg havde nogle mål inden for bodybuilding, der gjorde, at det var nødvendigt på det tidspunkt. Okay, så det linker op sådan sammen? Det troede man på et tidspunkt. Okay. Men du har også en del kendskab til steroider. Jeg har aldrig rørt noget. Så har jeg... Nej, jeg var 21, da jeg startede med steroider. Og så havde jeg taget det i alt i knap 3,5-4 år, da jeg fik hjertestop. Nu har jeg ikke, altså nu har vi ikke rørt sådan ting, eller taget det, og vi har ikke rigtig snakket med nogen. Jo, vi kender godt folk, der gør det. Det er meget tabu inden for... Ja, det er ikke noget, vi snakker om. Nej. Men hvordan gør man, og hvor lang tid er man på det? Er det sådan noget, man bare gør 4 år straight, eller sådan noget? Jeg har hørt noget med, at man hopper ind og ud af nogle cykluser, eller hvad gør man? Det er meget forskelligt. Det kommer an på selvfølgelig ens mål, hvem man er. Om man er mand eller man er kvinde, hvor erfaren man er, altså noget. Selvfølgelig, hvis du lige starter, så kan du selvfølgelig ikke tage samme cyklus eller kur, som lad os sige Phil Heath, han var på, da han var så største. Ja. Fordi så holder du 6 uger, og så er du sgu nok død. Det er måske lidt hårdt, men ja. Men det er jo sådan lidt... altså da jeg startede, der kørte jeg bare testosteron, ikke andet. Og hvad gør det? Det gør dig bare stærkere? Eller? Det er sådan, testosteron er jo vores mandlige kønshormon, så man bliver sådan kort fortalt mere mand, hvis det giver mening. Men er det ikke fint? For jeg har også hørt noget med, i Amerika der er mange ældre, der får testosteron. Ja, altså der er mange lande i verden, der bruger TRT, det der er testosterone replacement therapy, hvor når kroppen ikke selv kan producere testosteron, så får man det udskrevet af lægen. Der er også rigtig mange, der kører det herhjemme. Problemet er bare herhjemme, der er det næsten umuligt at få udskrevet af lægen, medmindre du som kvinde vil skifte køn til mand. Ja. Så jeg skulle lige til at sige, at det ikke sådan noget, som man bruger, når man skal være transkønnet? Jo. Ja. Jeg fik faktisk noget, altså nu er jeg ikke særlig høj, og det virkede nok heller ikke så godt, men jeg var nok blevet lavere, hvis jeg ikke tog det. Men da jeg var 13 til og med 17 fik jeg væksthormon. Ja. Og jeg har egentlig altid fået at vide, at det har jeg hjulpet rigtig meget på min styrke. Hvorfor fanden stoppede du på det? Det har det nok også. Det blev voksen. Det har det nok også sådan, der er rigtig mange bodybuildere, der kører væksthormon året rundt, bare sådan, eller ind over deres cykluser eller sådan et eller andet, fordi det har rigtig mange både sundheds- og fysiske egenskaber, som er rigtig gode for kroppen. Ja. Men hvad er bivirkningerne ved væksthormonen så? Lige væksthormon, der ved jeg faktisk ikke det vildt meget, fordi jeg har aldrig selv taget det. Nå, men sagde du ikke, at du startede med væksthormon? Nej, testosteron. Testosteron skulle jeg sådan det var. Altså, en af de største bivirkninger er, hvad jeg har kunnet læse mig frem til. Jeg har aldrig taget det, så jeg ved ikke vildt meget om det. Nej, nu tænker jeg testosteron. Altså, testosteron er jo i og for sig, hvis du tager det i de der lave medicindoser, TRT-doser, er det jo ikke i og for sig farligt. Selvfølgelig er det ikke
sundt. Men det er heller ikke sådan, at du dør om 3 år, hvis du kører 200 mg testosteron om ugen. Det er måske lidt højt, hvis det kun er TRT, men det er jo sådan en anden side af sagen. Men altså, testosteron er jo ikke sådan, altså en af de største bivirkninger vil helt klart være for højt blodtryk, hvis du kører for meget, fordi problemet er med anaboliske steroider, du kan ikke skalere ned igen, du kan kun skalere op. Så derfor er det altid sådan en tommelfingerregel, hvis man har styr på gear, er at starte så lavt som muligt og få så meget ud af så lidt som muligt. Fordi, lad os sige, at du kører din første kur 500 mg testosteron om ugen. Det vil sige, at du fordobler dit testosteronniveau med op til 20 gange normalt. Altså, det er ret hardcore for kroppen. Det kan kroppen ikke rigtig følge med på. Det kommer selvfølgelig an på, hvor meget man genetisk selv laver. Der er nogen, der laver mere end andre, og nogen, der laver næsten ingenting, og alt sådan noget sjovt noget. Det har vi faktisk også haft en episode, vi snakker med Patrick. Ja. Og så er der også en af de største bivirkninger ved alle anaboliske steroider, det er, at dit almindelige testosteronniveau, det bliver undertrykt. Fordi, og det giver god mening, når man lige tænker fordi, ligesom de hvide den dag i dag i sociale medier. Ja. Og film. Nej. Altså, det giver god mening, fordi du sprøjter jo testosteron ind i kroppen. Ja. Så du sprøjter mere ind i kroppen, end hvad kroppen selv kan lave. Så derfor stopper dine klunker med at lave testosteron. Det er også derfor, at der er mange fyre, når de er på. Det bliver sådan nogle små indtød rosiner. Altså, de skrumper helt. Det er ikke en myte. Nej, nosserne skrumper, pikken gør ikke. Nosserne skrumper, pikken gør ikke. You get it active. Jeg har lidt andet spørgsmål, nu hvor vi... Jeg har lidt andet spørgsmål, nu hvor vi lige er på Dillerdaller-snakken. Et normalt menneskeligt hjerte kører cirka på 60% funktionskapacitet, hvor 100% det er, når du dykker højintensitetstræning eller et eller andet. Men dit hjerte, er det ikke noget med, der ligger på 10%? Mit hjerte, det pumper med omkring 8-10%, ja. Hvad her, det er sådan omfang? Hvad gør det for dig? Er det sådan, ja. Du bliver vel forpustet, når du skal løbe efter bussen eller eller? Jeg må ikke løbe. Du må ikke løbe? Nej, jeg må ikke løbe. Så må du heller ikke have sex? Jo, det må jeg gerne. What? Men det er fordi, man må ikke løbe, fordi pumpen hænger jo. Ja. Nede under hjertet, så når du løber og hopper og alt sådan noget, så... Lad os lige prøve at spole tilbage til dengang, fordi du er en ung fyr, du er 27. Ja. Nu er vi også unge, og tanken om, hvor mange ting vi tager for givet, og jeg tænker, du også selv har taget for givet i din hverdag, at du lige pludselig fra den ene dag til den anden får et handicap af den kaliber. Det er andet, hvis du sad i en kørestol eller noget, men alt fungerer jo normalt for dig, forstår mig ret. Ja. Det er jo ikke fordi, der er noget ved hjernen, der går i stykker, men den omvæltning fra dag til dag, hvordan var det lige til at starte med? For jeg tænker, man kan hurtigt komme til at grave sig selv i et sort hul, der er meget svært at komme op af. Det er smukt formuleret, Peter. Altså, lige der, helt dybt. Lige da jeg fik hjertestop sidste år, der fik jeg... Først lige det, undskyld. Nu har du brugt ordet hjertestop et par gange. Hvad er, fordi vi har set film, og vi har sådan vores... Er det bare, hvor du sådan... Ja. Mani! Ja, så dør du bare. Hvad er et hjertestop? Altså, den måde det skete på ved mig, det var, at jeg havde haft symptomer på hjertesvigt i 1,5-2 måneder. Hvad er den slags symptomer? Symptomer, det var... jeg blev hurtigt, forpustet. Så hurtigt åndedrætsnød? Ja, jeg fik åndedrætsnød bare at gå på toilet i min lejlighed på det tidspunkt, som var 73 kvadratmeter. Jeg skulle tage 15 skridt, og der følte jeg ved det nogle gange. Det tror jeg, der er mange amerikanere, der har. De er også lidt større. Men så... og så begynder min vægt at køre op og ned. Hvad vejer du? Dengang? Altså, dengang der vejede jeg... Han har lige sagt, at det kører op og ned. Det er før det begyndte, ja, præcis, der vejede jeg 92 kilo med abs og vener over det hele og alt sådan noget. Også på penis? Ja. Okay. Og så begyndte min krop at bolde sig selv en lille smule. Var det rart? Nej, det var det. Det var det overhovedet ikke. Og så omkring den... Hvad har det været? Slut februar, 20. februar eller sådan et eller andet. Ja. Der bliver det så slemt, at jeg tager til min læge. Ja.
Og der er min læge. Doktor, jeg kan simpelthen ikke tage den her dækken, jeg får udleveret af min krop med. Hvad skal jeg gøre? Mit rektum er fuldstændig smadret. Ja, bogstaveligt talt. Jeg kan godt følge dig, fordi... Så er jeg ved lægen, og jeg får at vide, at jeg højst sandsynligt lider af noget, der hedder bugspytkirtelbetændelse. Ja. Fordi symptomerne på bugspytkirtelbetændelse og hjertesvigt er meget det samme. Og jeg var 25 på det tidspunkt, så der er ikke lige umiddelbart nogen, der tænker hjertesvigt. Nej, selvfølgelig. Så jeg får at vide af min læge, at jeg skal gå hjem, og jeg skal spise en masse proteiner, det gjorde jeg i forvejen. Jeg skal drikke en masse væske, det gjorde jeg også i forvejen. Så jeg levede bare, som jeg havde gjort førhen. Og det der med at sige til en, der har meget svær nedsat pumpefunktion, at de skal drikke meget væske, det er nærmest en dødsdom. Hvordan? Fordi når hjertet ikke pumper optimalt, så kan det ikke pumpe væske rundt i kroppen. Det vil sige, at væsken hober sig op omkring hjertet, i lungerne, omkring andre organer, og så begynder ens organer stille og roligt at svigte. Ej, hvor ubehageligt. Ja, det var også derfor, og så den 28. februar, der vågner jeg op om morgenen, og jeg har det forfærdeligt. Jeg føler, at jeg er ved at dø. Det er så sjovt nok også. Men... og så ringer jeg til min læge for en akut tid, forklarer han, at på det her tidspunkt, der er min vægt på 12 timer, er den steget med 10,5 kilo. Altså din kropsvægt? Ja, min kropsvægt. Som bare væske op på? Bare væske. Jeg er lige en fucking Michelin-mand. Fuck, du blev gravid. Jamen, alle muskeldefinitioner, hele lortet var væk, og mit ansigt, altså jeg lignede sådan en, der pustede op. Du lignede Gorlock, the Destroyer. Ja, det tror jeg lidt. Jeg tror godt lidt, man kan sammenligne. Jeg tror godt, man kan sammenligne mig. Så dem, der ikke ved, hvad fuck det jeg snakker om, det er hende her. Jamen, så tager jeg til lægen. Men han har ret. Det er rigtigt. Bror, det er en ærlig podcast. Lad os bare sige det som det er. Det synes grunden til, at jeg har fået ham med som host. Fordi det er sådan, jeg kan godt lide at have en rød tråd i meget af det, jeg sådan laver og siger. Men det her, han tager ADHD til over, bare flyve ud. Absolut. Det er ADHD. Det er selv Takes one to know one. Præcis. Det er fantastisk. Vi havde en episode, hvor han kyssede en af vores gæster. En mandlig gæst. Og det bliver ikke mig. Det var Dolken. Det var Dolken. Det er ham der var med i... Ham der... For kongerne. Ja, præcis. Fuck, han er så sjov. Jeg elsker ham. Næste spørgsmål en gang, fordi du får alt det her sygeforløb. Kommer ind i det her sygeforløb. Men der er også en andet i dit liv. Du har en søn. Ja. Hvor gammel er han? Han er 6 nu. Han var 4 på det tidspunkt. 4 år gammel? Ja. Hvordan var det, at lige pludselig skulle fortælle, far er faktisk meget, meget syg. Jeg ved ikke, om far han overlever det her. Det både for dig selv, men også, du ved, for ham. Det var faktisk ikke mig, der stod for den del. Det var min ekskæreste, hans mor. Hende og jeg er gode venner og har et fantastisk samarbejde omkring ham. Og det er dejligt. Det er vigtigt. Og det kører bare på skinner. Altså efter vi er gået fra hinanden, det er snart 5 år siden, tror jeg, vi har haft et skænderi. Altså det hele hvor gammel siger du, han er nu? Han er 6 nu. Han er 6 nu? Ja. Okay, fair nok. Ja, altså den del har hun stået for. Ja. Og helt præcis, hvad hun har forklaret ham, det ved jeg ikke helt. Jeg ved, at da jeg skulle have 11 pumpen, tasken, indopereret, der forklarede hun ham, at det var samme måde som Iron Man i de film der med, at der bliver sat et elektronisk hjerte ind i min krop, som så gør, at jeg lever. At jeg så ikke havde den der, ligesom Robert Downey Jr. har i filmen. Ja, det kunne ellers være cool. Det blev han lidt sur over, men jeg har et langt ar i stedet for. Same shit. Jeg har jo været med på Instagram, og det er sådan, du har faktisk lidt været motivation for mig, fordi det er nok mange af mine nedture selvforskyldt, fordi jeg er en idiot, har vi snakket om mange gange. Men dem der ved det. Det har faktisk nogle gange været super givende, når man har selv synes, man har det hårdt, eller har en situation, eller har et træls arbejde, eller et træls forhold. Gå ind på din profil og kig og se, hvordan dig og din søn ligger i en hospitalseng og holder jul sammen, eller fødselsdag sammen. Og tænk, hvor en million andre steder du gerne vil være i en anden situation, men at se dig og din søn ligge der i en hospitalseng og spise McDonald's eller et eller andet, det har virkelig, virkelig rørt mig meget, fordi normalt, jeg plejer ikke at stoppe op på Instagram og kigge sådan noget, men du har, hver gang du har lagt noget op på en story, har jeg altid gået ud af min egen vej, for ligesom at lige at finde, din profil, og lige finde ud af, hvad der er blevet lagt op. Og det var også sådan, vores kontakt egentlig startede, hvor jeg var sådan, shit, han er syg. Han er syg, damn. Men altså, han gør det noget sådan ved din hverdag nu her, du ved, altså nu er 6 år gammel, han kan godt lide at spille fodbold, kan godt lide at, nu ved jeg ikke, hvilken hobby han har, men du er begrænset i at være, forstår mig ret, men du er lidt begrænset i at være far. Ja, på nogle punkter er jeg heldigvis ikke så meget, som jeg har været.
Fordi det var helt klart det hårdeste i starten. Ja. Det var, at der havde jeg hverken overskud fysisk eller psykisk til at være far for ham i nærmest 7, 8, 9 måneder. Og det var et rent helvede, fordi det er ikke sjovt, når man bliver nødt til at sige til sin lillebror, kan du ikke lige, eller min mor, kan du ikke lige et eller andet, fordi at jeg kan simpelthen ikke, jeg er for træt, eller jeg er for psykisk ødelagt lige nu, jeg kan ikke trække vejret, så du bliver lige nødt til at tage over, eller så er det lidt sjovt. Og så det, altså, men nu, der er der egentlig ikke så vildt meget, der sådan hindrer mig i at være far længere. Selvfølgelig kan jeg ikke løbe og spille fodbold med ham. Men der vil jeg sgu også lige til at sige, du ved, hvis der han tager et eller andet dit og bare begynder at sprinte væk, så er din dag ødelagt. Fordi du kan ikke fange ham. Nej, det og han ved, at du ikke kan fange ham. Det gør han. Men det, altså, jeg kan jo stå og spille fodbold med ham. Og så står vi jo nogle gange i hver vores ende af haven og sparker til hinanden. Så det er jo ikke, altså hvis nogle gange så min lillebror også med, han er 21, så der at det er lidt noget andet, når han er med. Ja. Og så spiller han også håndbold hver onsdag. Din søn? Ja, min søn. Ja. Som også gør, at han fysisk får lidt mere, end det vi kan give ham, eller jeg kan give ham. Vi kan lige pause en gang. Kan du prøve at finde din telefon frem, så også så Kasper kan se det. Men så kan vi også lige få det med på kamera. Hvordan du så ud, da du har været helt tynd. Det har jeg. Du kan bare vise det til os, så får jeg det til at poppe op på skærmen. Ja, så kan du bare sende billedet til. Vi skal også lige hurtigt lave en lille skit. Så har I set den her Bad Friends podcast med Bobby Lee og Andrew Santino? Nå ja, det er fucking sjovt. Vi skal lige lave et skit. Jeg er hans ekskæreste, og du er babyen. Og så skal jeg fortælle dig, at din far er død. Er det okay? Så, ja. Det er cool, det er fint. Det er super fint. Jeg tror, vi har fået en tredje host her. Lav din bedste baby impression lige nu. Det var min fødselsdag, der blev 26 sidste sommer. Og det er en flot dreng. Ja. Shit, du lille. Han er god gener. Jeg vejede omkring 75-74 kilo på det tidspunkt. Fuck, du er tynd jo. Ja. Spiste du op? Ja, det gør jeg. Men jeg havde ikke så meget appetit. Altså. Fuck. God damn. Det er fars dreng, det der. Normalt, så ser du, eller før at... Og der ligger også i ledninger og sådan noget der. Ja, den er over det hele. Ja, der. Fuck, du er koblet op, jo. Jesus Christ, det er Iron Man. Hvornår var det der? Der lå jeg i koma. Det var lige efter, jeg blev vred. Der endte jeg 10 dage i koma. Hold da kæft, men hvordan føles koma? Ja. Fordi altså, det er jo forskelligt fra person til person. Og der er nogen, der siger, at du kan høre, og du kan se og alt muligt andet. Men jeg kunne ikke, altså jeg hørte ingenting. Du gik bare ud, og så vågnede du bare op? Altså jeg kan huske, at jeg bliver rullet ind på operationsstuen. Og så kan jeg huske, de spørger mig om en masse spørgsmål. Hvad hedder mit CPR-nummer? Hvad er det, jeg skal have lavet? Alt det der for at sørge for, at jeg er mentalt til stede, inden de laver sådan. Fordi det er en åben hjerteoperation, det er, hvor de skærer mig op og sprætter mig op for at sige pænt, og så skærer jeg mit hjerte. Og så det sidste, jeg kan huske, det er, at jeg får lagt sådan en blodtryksmåler ned her. Og så får jeg iltmaske på, og så får jeg at vide, at nu begynder de at lægge mig til at sove. Og så kan jeg ikke huske noget i 14 dage. Mens jeg ligger i koma, der drømmer jeg så. Jeg drømmer en helvedes masse lort. Nej. Prøv lige at fortælle det. Ja, hvad drømmer du? De 10 dage, jeg ligger i koma, der min drømme føles så virkelig, at hvis jeg ikke vidste, jeg lå i koma, så havde jeg troet, det havde været rigtigt det hele. Izanagi. Oh my fucking god. Koto og Matsukami, hvad siger du? Den er roto. Altså, jeg kan huske i min drømme, at jeg møder en eller anden tøs fra Colombia. Det er en god start. Så er vi fandme i gang. Vil du ridse den op så? Ja, det gør jeg. Ja. Han ligger bare... Man. Og så kommer jeg... Hende og jeg begynder... Kommer du? Hvor hårdt? Hold op. Og så... Det var nederne vågen jo. Læg mig tilbage. Og så begynder jeg så... Jeg tager med hende til Colombia. Det er en lang tur. Det var en meget lang tur. Og hun bor i sådan en kæmpe mansion, fordi hendes far er en eller anden drug dealer. Nej, sådan en rigtig stereotypisk colombianer. Og hun har en eller anden neglesalon, så vidt jeg husker, eller sådan en eller anden sjov. Og vi ligger... Det er Jordans datter. Jeg tror, jeg siger what? Og vi har det sjovt sammen, hende og jeg, og det ene og det andet. Og så lige pludselig en aften, kan jeg huske, der er vi ude at spise. I et eller andet slumkvarter, fordi der ligger hendes yndlingsrestaurant, så der er vi ude at spise. Det er farligt. For Valley. Ja, præcis.
Og så kan jeg huske, at vi er på vej hjem af. Og så bliver vi bliver passet op af en eller anden, der har en pistol. Og han vil have, ja, præcis, det er jo Colombia. Ja. Og han vil have hans taske, fordi det var en et eller andet Louis Vuitton, Dolce & Gabbana, et eller andet sjovt. Det var ikke din taske, han havde. Nej, det var ikke min. Thank fuck, man. Thank fuck. Det var det ikke. Og så begynder jeg at stå og diskutere med ham, om at han skal pisse af og alt det der mærkeligt noget. Og så længere ned ad gaden, så er der så et eller andet drive-by. Så ham her fyren, der står og passer også op, han sådan mister fokus. Ja. Og så får jeg taget pistolen ud af hånden på ham. Ja. Og så skyder jeg ham 2 gange. What? Ja, og så løber vi hjem. Iskoldt. Og så skød du? Stod du sådan eller sådan? Det kan jeg ikke huske, okay. Det kan jeg ikke huske. Totalt gangster. Så kommer jeg hjem. Og så kommer vi tilbage, og så dagen efter, så vækker hun mig, hvor hun er sådan lidt, prøv at se det her. Så er det så blevet lagt på TikTok. Ej, hvor det vildt det her. Der er et eller andet videoovervågning, der har fanget det, der er sket. Og så finder jeg så ud af, at ham der, jeg har skudt, og han er død. Det er Nelson Mandela. Nej, desværre, det var det ikke. Han er så død. Og så lige pludselig så er der en af mine kammerater herhjemme fra Danmark, der ringer til mig, hvor han er sådan lidt, hvad fuck der er foregået. Fordi det er kommet hele verden rundt, det der klip der. Altså, det har fået 1 milliard views på TikTok eller sådan et eller andet pis. Payday baby. Og så er han sådan lidt, ved du godt, hvem der er, du er skudt? Så siger han, nej, overhovedet ikke. Så er det en eller anden gangsterbosses lillebror herhjemme i Danmark, jeg har skudt. Og så får jeg så at vide, at der er en pris på mit hoved eller sådan noget. Okay, prøv lige. Kan du lige sige, har du taget patent på den her historie? Fordi det kunne være en fucking film. God film, ja. Er du Sunshine? Jeg føler, det kunne være den næste John Wick film. Ja, den stil. Ja. Nå, bror. What? Yeah. Fuck, det er crazy. Ja, og så rejser jeg hjem til Danmark, fordi at jeg skal finde ud af noget med min søn til Colombia og alt det der mærkelige noget der. Så er jeg sådan lidt, jeg bliver også nødt til at snakke ud med ham her, gangsterboss. Han blev skudt? Nej, storbroren tager ham her. Jeg bliver lige nødt til at... Det er så dansk en ting, vi må lige snakke ud. Jeg ved godt, at jeg lige har afledt din lillebror på åben gade, ikke? Men kan vi ikke lige, jeg synes lige, vi skal snakke om det, du ved, så jeg giver kvajerbajer. Jeg giver en øl, så tager det sådan kvidt. Drinks on me. Så kommer jeg tilbage til Danmark. Og så er det hele sådan lidt blurry derfra. Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt er på Christiansborg. Jeg har ingen idé om, i drømmen. Hvorfor. Jeg har ingen idé om, hvorfor. Fordi du skal til at riste dronningen. Det kan godt ske, jeg ved det ikke. Og så Margrethe. It was good, mama. It was good, little mama. You know what I'm saying? Cuando lo Pedro, Seneo. Calma, que jo. Ej, hvad så? Jeg var på Christiansborg, og jeg til en eller anden tale med en eller anden minister af en eller anden art, jeg kan ikke huske hvem. Helle Thorning. Sikkert. Også Syne Pia Kjærsgaard og et eller andet sjovt. Royal Riz. Pernille Vermund eller sådan. Ja, de kan sige, hvad de vil om det, ikke? Men altså, der skal laves en deepfake, det er helt sikkert. Ellers så sender jeg klager til hovedkontoret, det er helt sikkert. Ja, men så... og så lige pludselig efter det her møde her, eller den her pressemeddelelse, eller hvad fanden det er, der kommer jeg ud på trappen. Ja. Og så lige pludselig kommer der 2 maskerede fyre løbende hen imod mig. Og så bliver jeg skudt 2 gange selv. Af en af dem hver. Og der ligger jeg så på trappen og forbløder og bliver hentet af ambulancen og alt sådan noget der. Og så det er jo vildt. Ja. Normalt i en drøm, du kan ikke dø i din egen drøm. Eller skudt. Du vil vågne op i øjeblikket, du bliver skudt. Ja, præcis. Ej, hvor vildt. Ja, og der har jeg så... Jeg har så ondt lige her, hvor jeg er blevet skudt. Hvilket så også giver god mening, fordi mens jeg ligger i koma, der har jeg 2 ledninger, der går ind her. Så min underbevidsthed har forbundet den smerte med, at jeg er blevet skudt. Har jeg fået at vide af en overlæge. Ej, hvor vildt. Og jeg kommer så på hospitalet i min drøm, i min koma, hvor jeg så ligger derinde. Og der det hele er sådan lidt... groggy. Ja, præcis. Ja. Jeg kan huske på et eller andet tidspunkt, der bliver hospitalet stormet af de her bandemedlemmer, der vil have fat i mig, fordi de vil slå mig ihjel. Colombianske pendejos. Ja, noget af den. Der var storm. Og jeg
kommer jo så, jeg får af en eller anden årsag, så overlever jeg ved ikke hvorfor. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor jeg skal overleve, men jeg kan godt fortælle dig, hvorfor plot armor. Altså det. Ja, så lige pludselig, så jeg bliver udskrevet, mens jeg ligger på hospitalet, sjovt nok. Jeg kommer hjem, stadigvæk i min drøm i mit koma. Og har stadigvæk ekstremt ondt i hele min krop. Hvilket også giver god mening. Og så er der sådan, så er det bare mørkt i langt stykke tid, og så lige pludselig så kan jeg huske, at det er sådan det sidste, der sker, inden jeg vågner. Det har jeg faktisk aldrig rigtig sagt til nogen, så hvis jeg bliver sådan lidt, så behøver jeg ikke lige tage det. Jeg ligger i en seng i et rum. Jeg har aldrig set rummet før. Det er helt mørkt. Der er ikke noget lys, ikke noget som helst. Og jeg har så ondt, at jeg ligger og kalder på min mor på det her tidspunkt. Jeg føler, at der er ild i hele min krop. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende smertemæssigt før. Og så lige pludselig så kommer der kommer en dør frem foran den seng, jeg ligger i. Fordi det der med, når der er helt mørkt i et rum, og der er lys i et andet rum, så kan man sådan ane, hvor døren er. Og der kan jeg høre min søn ude på den anden side af den dør, der går og kalder på mig. Hvor jeg så begynder at råbe højere. Og så lige pludselig så kan jeg høre, at han siger, at han er herinde, farmor, altså til min mor. Og så de kan ikke få døren op til at starte med. Og så lige pludselig så, jeg ved ikke hvordan min mor gør på det her tidspunkt, men hun får den op på en eller anden måde. Og så står hun og kigger på mig, og min søn står og kigger på mig, hvor at min søn så siger, far, vågn op, jeg savner dig. Og så kan jeg huske, at min mor rækker hånden ned til mig, og så tager jeg ved hendes hånd. Og så det næste, jeg husker, der er jeg vågen på hospitalstuen på Skejby Sygehus. Lad os lige en pause. Fuck, det er sygt. Jesus Christ. Er du okay? Jeg kan ikke engang lave nogle jokes. Jeg kan lave noget sjovt ud af enhver situation, men det der... Fuck, jeg har aldrig nogensinde hørt noget så rørende. Så real. Ja. Fuck, det er sådan... Måden du beskriver det på, jeg ser meget ting i billeder, når jeg hører historier og sådan noget. Det er derfor, jeg elsker at lytte til podcast. Og det der, det er sådan... Fuck, det er real. Ja. Altså det er sådan noget, man... Det er også det minde fra min koma, der sidder allermest fast. Det er kolumbianeren. Nej, det er det. Hun var faktisk... Han havde fuldstændig glemt at fortælle mere om det, hvor der var de stormede bygninger. Han var nede i foyeren, han skulle udskrives, han skulle videre. Har du nogensinde overvejet at rejse til Colombia? Det er sådan rent spirituelt måske at være sådan noget. Du skal ned og finde din kolumbianske sugar. Det er faktisk så sjovt, ikke? Fordi på et tidspunkt, hvad var det? Jeg tror det var 6 måneder efter min operation. Der var der en eller anden tøs, der begyndte at følge mig på Instagram. Som er fra Colombia, bor i Colombia, og har det samme som jeg har. Hun har også en 11-watt-pumpe. Og vi har skrevet lidt sammen på Instagram, og så lad det være. Jeg kan ikke huske, hvad du må hellere, altså det er, it's a goddamn sign. Fuck er det, hun hedder, det kan jeg ikke engang huske. Esmeralda Cremeo. Jeg kan ikke engang huske, hvad hun hedder. Majali Alisante Liangel de Gordo. El Mama del Pepperoni. Der er sgu bare efter nu. Ja. Nu var vi alligevel lidt i det dybe. Og det, du må også bare sige, hvis jeg kommer lidt for tæt på. Men, det skal jeg nok. Du vågnede op for komaen der, og dit liv har lavet en 360 graders vending. Kan du prøve at sætte os ind i øjeblikket, hvor du er alene efterfølgende og kan mærke, at lige nu er jeg længere nede mentalt og psykisk, end jeg nogensinde har været før? Og hvilke tanker man gør sig selv i de situationer? Det var faktisk ikke efter jeg vågnede op fra min koma, fordi efter jeg vågnede op fra min koma, de første 3 dage jeg vågnede op fra koma, kan jeg ikke rigtig huske. Okay. Fordi der er man som regel i et stadie, der hedder delirium. Delirium. Hvor man er helt, man kan ikke rigtig huske. Jeg har få billeder og seancer, jeg kan huske, men det er meget, meget lidt. Og der kan jeg så huske, at når jeg så kommer til mig selv, der er jeg sådan lidt, at jeg får så at vide, at
der kan gå op til 2 måneder, før jeg bliver udskrevet fra det her punkt, fordi min krop er så medtaget, at jeg skal lære at gå igen. Du er også lidt blevet skudt. Ja, 2 gange. Ja, 2 gange. Jeg skal lære at gå igen. Been shot 2 times, I'm still breathing. Hey baby, you missed. Men jeg er ikke lige så sej som 50 Cent, han blev skudt 9 gange. Ja, bror, altså... Der var trappen. Klak. Men okay. Det dybeste, du så kom ned der. Hvilke tanker gjorde du der så? Og hvilke tanker har man, når man er så langt nede? Altså, der gik jo, hvad gik der? Jeg tror, der gik 2 måneder, før jeg egentlig, 2,5 måneder, 3 måneder, før jeg egentlig ramte det punkt. Fordi der fik jeg videre af lægen, at jeg skal lære at gå igen, jeg skal lære alting igen. Jeg kunne ikke engang spise selv, jeg havde blæ på, når jeg skulle transportere, så var det en lift, ingenting. Altså, når man er ung, ja, præcis, og da jeg kom til mig selv, og jeg skulle løftes i en lift, for at komme på fucking toilet. Altså, der tænkte jeg lidt, det her det er kraftedderfuck med løgn. Det er ikke et liv. Det skal jeg simpelthen ikke. Jeg forstår godt, at du synes, det var nederen, men så nu arbejder jeg i faget, og jeg lifter mange på toilet. Jeg vil fucking ønske mig, der var den lift. Det ser så sjovt ud, mand. Det ser så fucking sjovt ud. Tænk over det. Så ung fyr, 25 år gammel. Jamen, altså, hvis der ikke... Bror, jeg er 23. Jeg vil elske det. Altså, hvis der heller ikke havde været... Altså, hvis det bare havde været for sjov, så havde det været skide sjov. Så havde det været sjovt. Men jeg kan forstå situationen. Fordi, men det er sådan... Du kan ikke andet. Nej, præcis. Jeg tror ikke, jeg vil have overskud til at skide. Jeg tror seriøst, det er sådan her, jeg fungerer oppe i hovedet. Når jeg vågner derfra, og jeg ligesom er selvbevidst omkring min situation, jeg tror, jeg vil bare sådan i de der næste dage efter lade som om, at jeg er fucking mongol, og så havde jeg bare skidt i sengen, bare for at se, hvad de vil gøre. Har du ikke set tæt der, hvor han blev syet sammen? Hvad? Jeg havde blæ på. Der kan du bare se, så bare skid, Mama, jeg skal skiftes, ikke? Lige hiv i den der, du ved. Hiv i snoren, og så kommer det. Tankerne. Hvilke tanker kom der? Havde du noget meget hårdt at sige det her? Jeg ved, at du har en søn, og har en dejlig familie, kan jeg forstå. Og det er også okay, hvis det er lidt for meget at spørge om, men havde Pause. du noget... Pause. Skal jeg lige en skive op? Ja, præcis. Ellers så... du snakker så langt, som jeg vil dø. Men det er, hvordan jeg lige skal formulere det her. Det er ikke med Julie, hun skriver. Nå, fortæl videre. Nani? Ja. Havde du noget tidspunkt, hvor du sådan tænkte, jeg skal ikke være her mere? Ja, det havde jeg. No hesitation. Det var jeg blev opereret den 10. maj sidste år, 2022, der fik jeg pumpen. Og derfra, den indlæggelse varede 51 dage. Og så blev jeg udskrevet, og så kommer jeg hjem, og så blev jeg indlagt igen, fordi jeg besvimer i min fælles køkken. De falder aldrig ud af, hvorfor jeg besvimer. Jeg tror bare, jeg rejste mig for hurtigt op eller sådan noget. Ja. Og så blev jeg udskrevet igen efter en uge, og så bliver jeg indlagt igen, fordi jeg har 42 i feber på det her tidspunkt. Ej, det er fandme højt. Og jeg har det med jeg havde det virkelig, virkelig dårligt. Jeg kommer ind på Skyby, de poder mig for corona. Jeg får at vide, at jeg har covid-19. Nej, ja, det er jo også den tid jo. Så jeg får at vide, at det er så 3. gang på det her tidspunkt, og det er så en anden side. Der får jeg så at vide, du må gerne blive her. Det ikke din dag. Nej, men det bliver værre. Det bliver værre. Det bliver værre. Og der får jeg så at vide, at jeg må gerne tage hjem. Jeg må også gerne blive. De kan ikke gøre noget for mig, udover bare at holde øje med mig. Det er det. Om som jeg ligger derhjemme, eller om jeg skriver lige ned alle de skavanker, vi har indtil videre. Og jeg vælger så at tage hjem. Men mens jeg har været der har de så lavet det, der hedder en bloddyrkning af mit blod. Det vil sige, de tjekker mit blod for alle mulige livsfarlige bakterier. Så bliver min mor ringet op om aftenen, samme dag jeg blev kommet hjem, og får at vide, at jeg skal komme ind på Skyby, og det er lige nu. Så ud i bilen og derind, og jeg er så... Med feber og corona? Ja, og jeg er så afkræftet på det her tidspunkt, at jeg kan ikke selv gå ind. Så min mor henter en rullestol til mig og ruller mig ned på afdelingen. Jeg kommer ind på afdelingen, jeg får så at vide på det her tidspunkt, at jeg har en potentielt livsfarlig stafylokokkebakterie i mit blod. Det er derfor, jeg er så syg. Hvor kom den fra? Det er der ikke nogen. Nej, okay. Den kommer nok højst sandsynligt inden for sygehuset. Men det altså, når man samler mange syge mennesker på samme sted og alt muligt. Altså, det er hende der kolumbianeren. Jeg på alt, 100%. Hun har bare munket dig i søvne. Hvad så? Ja, så derfra, der starter jeg op på noget antibiotikabehandling, hvor jeg får antibiotika 2,5 timer om morgenen og 2,5 timer om aftenen. Og det begynder egentlig ret hurtigt at virke. Det begynder at virke så hurtigt og så godt, at de
vælger at sende mig hjem på hjemmebehandling, hvor jeg så skal have det derhjemme i stedet for. Hvor jeg selv skal gøre en pumpe og alt muligt klar. Der har jeg også et billede på min Instagram, hvor jeg sidder med pumpen. Så tror jeg også, jeg har set den. Hvor de... her. Der havde jeg IV-drop derhjemme og det hele. Og så havde jeg fik den i armen og alt muligt. Den tommelfinger, den er sarkastisk. Shit's good, man. Ja, og så på det her tidspunkt, fordi jeg er ekstremt meget låst på det tidspunkt. Jeg kan ikke noget som helst, fordi jeg skal have antibiotika 2,5 timer om morgenen og 2,5 timer om aftenen, så jeg kan være social med folk fra klokken, det ved jeg ikke, fra middag til klokken 6, så jeg kan ikke rigtig lave noget som helst. Og på det her tidspunkt, der kommer jeg bare længere og længere ud, rent psykisk. Og på et tidspunkt, der rammer jeg et så stort sort hul, at jeg ikke føler, at jeg kan komme op igen. Jeg føler lidt, at jeg føler ikke, at mit liv giver mening på det her tidspunkt. Jeg føler mig som en byrde for andre mennesker, for min familie, for mine venner, for min søn. Jeg føler, at der er ikke nogen ende på det her lort, jeg går igennem, for at sige det pænt. Det lyder det godt nok heller ikke som nu ser jeg lidt med, at overhovedet ikke. Det er en lang liste, vi er oppe på. Ja, og så sidder jeg der en aften. Jeg bor hjemme med mine forældre på det her tidspunkt. Og nogle måneder forinden, der har jeg fået udskrevet noget smertestillende, der hedder kodein. Det er sådan noget, det ved jeg ikke, om I ved, hvad er. Jo, min mor er sygeplejerske. Ja. Det er et eller andet smertestillende for fri. Det er stærkt. Eller sådan et eller andet sjovt. Det er ikke for sjovt, og det er stærkt vanedannende, det står. Det er ikke for de små drenge. Nej, det er det ikke. Og der er en rød trekant på hele lortet. Og der sidder jeg så en aften inde på mit værelse og sidder med det her glas med piller. Der på det her tidspunkt der er 49 i, fordi jeg har taget en enkelt, dengang jeg fik det udskrevet for et halvt år siden på det tidspunkt. Men jeg har ikke rørt det siden, så der ligger 49. Du har svækket her. Er du ikke det? Altså, du har svækket? Jeg er fuldstændig ødelagt. Okay. Jeg er så ødelagt. Både psykisk og fysisk. Altså, jeg er så ødelagt psykisk, at jeg ikke engang græder. Altså, jeg sidder bare og føler mig som et fucking spøgelse. Ja. Og på det her tidspunkt, jeg sidder med sådan en vandkaraffel på en liter eller sådan et eller andet, så de der piller der, og jeg hælder nogen ud i hånden, og egentlig er få sekunder fra bare at chokke hele lortet, og så bare sige fuck it. Men hvad stopper dig i det? Det gør min søn. Ikke at han er der, eller ser det, eller noget som helst, men han er baggrunden på min telefon. Og af en eller anden årsag, min telefon den ligger sådan til højre for mig. Af en eller anden årsag, så begynder min skærm at lyse. Jeg får ikke nogen notifikationer, jeg får ingenting. Og så ser jeg ham, og så knækker filmen fuldstændig. Altså lige der, jeg knækker fuldstændig sammen. Jeg falder ned på gulvet i fosterstilling, og jeg har aldrig tudet så meget hele mit liv. Altså det hele, det gjorde så modbydeligt. Jeg tror, at alle de følelser, jeg havde undertrykt i så lang tid, både fysisk og psykisk, de kom bare på én gang. Hvis man skulle tro på Gud, så var det fucking lige nu. Sådan Jamen, det er ærligt. Er det skriftestolen, det her? Fuck, det er sådan, og så virkelig, virkelig rørende. Og så valgte jeg sådan at ikke at gøre det. Ikke at tage de her piller. Bliver du bange for dig selv på noget tidspunkt? Fordi der skal meget, altså jeg tænker, du skal meget langt ud som menneske for selv at kunne påføre dig selv så meget skade. Altså, jeg tror ikke, du er ikke bange for dig selv er spørgsmålet, men sådan bliver du bange for de tanker, altså sådan, bliver du bange for det, din psyke kan fremmane i dig, når du sådan ligesom er kommet ved bevidsthed? Ja, fordi jeg ved, jeg har prøvet på egen krop, jeg ved, hvor langt ud du kan komme. Jeg ved, hvor langt ud man kan komme. Ja. Og det er ikke særlig sjovt. Det er modbydeligt, for at sige det pænt. Ja. Det er det værste, jeg har prøvet i hele mit liv, psykisk. Altså, den følelse af, at man sidder og kigger på sin familie, der hygger sig, der spiser is, og det er sommer på det tidspunkt, der spiser is. De har det godt, vi er i sommerhus. Man sidder og kigger på dem, og man sidder og tænker, det ville være så meget nemmere for dem, hvis jeg ikke var her. Det er ikke sjovt. Det gør ondt. Det gør rigtig, rigtig ondt. Specielt bagefter, når det går op for en, hvor langt nede man egentlig har været. Ja. Og det er også svært, og det tager også lang tid at komme ud af det hul. Fordi selvom man snakker med folk, som er pishamrende vigtigt, så det er meget sjældent, at folk
ikke for at negligere noget som helst, men det er meget sjældent, at folk ved, hvad man går igennem, når man er så langt ude. Fordi jeg har selv tænkt, jeg har været helt derude, men reelt set har jeg ikke været det før den dag. Og det er selvfølgelig ikke for at negligere nogen, fordi har man det dårligt, så har man det dårligt, så skal man jo snakke med nogen. Men det der sådan er, det der var det sværeste for at komme op, det var egentlig, at jeg blev nødt til at finde en grund til at komme op herfra. Jeg blev nødt til at finde et eller andet at holde ved. Og der valgte jeg selvfølgelig min søn, og på det tidspunkt der blev jeg også religiøs. Fordi at jeg havde brug for et eller andet, jeg kunne holde ved. Ikke fordi jeg havde brug for, at der skulle være en mening med det hele, fordi det tror jeg altid ikke, der er. Ja. Altså jeg er 25, hvorfor helvede skulle jeg dø? Hvorfor er der en mening med det lort? Altså nu spørger du, hvorfor er der en mening med, at jeg skal dø? 2 skud, corona, røvet på åben gade, du executer en crib. Du har hjertefuck. Jeg tror, han var blot, hvis jeg skal være Du har hjertefuck, du ligger i koma, du har 42 i feber. Du skal liftes ud af skide, du har en livsfarlig blodbakterie, der hærger din krop. Du får medicin i alle afskikkelser, du rød ned i et sort hul, du hader livet, du bor hjemme. Du har psykisk knæk og selvmordstanker. Hvorfor skulle du blive her? Altså det... Fordi jeg har en søn. Ja, fordi du har en søn, og det viser bare, hvor meget blodets bånd det var jeg. Jamen det gør det. Altså, det er jeg har også... Han er 100% den eneste grund til, at jeg stadigvæk trænger dig. Jeg har slet ikke været så dybt, som du har i det sorte hul, hvis man skal sige det sådan. Jeg har kraftet med at være lavt nede, men ikke noget, der ligner det der overhovedet. Og selv da jeg var lavt nede, 12-13 år, der overvejede jeg også, om det var nemmere, hvis man bare gav op. Ikke? Men der kiggede jeg også på de småbrødre, jeg har. Ja. Og der havde jeg 3 småbrødre på det tidspunkt. Jeg havde Daniel, jeg havde William og jeg havde Mikkel. Og jeg ved, hvor meget de 3 de ser op til mig. Ja. Mikkel og jeg, vi kunne ikke så godt med hinanden på det tidspunkt, så det ville også bare være en skam, hvis der ikke var en dag, hvor jeg kunne give ham tæsk. Det kan jeg godt. Men der var også en overgang, hvor at jeg så rent faktisk havde overvejet det. Ja. Og rent faktisk også var klar på ligesom at gøre det. Jeg havde sådan afklaret. Jeg var blevet afklaret med, at det var sjovt, og det var det ikke. Så jeg synes, vi siger stop nu. Ja. Og så får jeg at vide, at min pappa, hun er gravid. Med tvillinger. Og det ved jeg ikke, der var der et eller andet, da de kom til verden, og jeg så ligesom holdt dem i mine arme for første gang. Specifikt den ene af dem, der hed Lukas. Da jeg holdt ham i mine arme, og ligesom bare lå og kiggede på det her lille væsen i mine arme. Det kan godt være, at det ikke var, mit barn, men jeg blev sådan afklaret med, at mine småbrødre og min familie, fordi jeg har en fantastisk familie, er grunden til at... Shut the fuck up! Du er så dum. Der var lige gået 3 minutter. Nu giver jeg en del af mig selv, og så er du sådan... det er faktisk sjældent at gøre det. Manden, der synes en bog. Men... Ikke en bog, han er en sten. Men der fik jeg den der sådan... Uanset hvad der sker, vil jeg altid være der til at beskytte dig. Ja. Og hvis det kommer til det, så tager jeg gerne 3 år i fængsel for dig. Ja. Og den mentalitet har jeg, fordi at der var en gang, hvor at vores bil var blevet forsøgt stjålet til en fest, som jeg havde holdt, hvor jeg var blevet troet med tæsk, fordi jeg sagde, at jeg ville melde dem til politiet. Og der, det er sygt. Hvorfor mig? Det er nok, fordi jeg snakker så meget lort. For at kigge ind af. Ja, det er kigge ind af. Lidt self-reflection. Nej, men så gik jeg en tur med min far, hvor han sagde, at jeg skal ikke være bange for dem der. Fordi hvis det er sådan, at de dukker op, og de giver mig tæsk, så er han fucking ligeglad, så tager han ud, så giver han dem tæsk. Keep in mind, jeg er 17 på det her tidspunkt. Så giver han dem tæsk, og så giver han deres fædre tæsk. Så tager han 3 år i spillet, så kommer han ud, så gør han det igen. Og der var jeg sådan, hvis det er den tilgang, man har til det, at det er det der med at have noget at beskytte, det giver også automatisk en virkelig god
grund til at leve. Det gør det. Så det kan jeg virkelig sætte mig selv i. Det gør det 100%. Jeg var faktisk modsat, egentlig. For jeg havde egentlig ikke noget. Altså, du så din søster, så var du sådan, jeg skød mig selv. Nej. Det gider jeg simpelthen ikke. Fuck hende der, mand. Skal jeg virkelig have mindre julegaver for hende der? Fuck it, man. Jeg var i Sydamerika tilbage i 19. Hvor jeg møder var du også det? Hvor jeg møder min biologiske familie. Vi har lavet en episode om det, hvor det var egentlig det var faktisk det, der gjorde, jeg startede podcasten. Ja, hvor jeg startede podcasten, og der var super meget aggression og traume begravet i mig. Det er der stadig. Det er nok også det, der gør, at jeg reagerer, som jeg har gjort også med det tror jeg ikke. Jeg tror bare, du er et svin af natur. Ja, jeg tror bare... Ja. Det er man, når man er lidt mørkere. Ja. Det. Ej, jeg tror... Mud og blod. Ej, jeg tror, der er helt sikkert noget mangel på etik og noget mangel på empati, som jeg skal lære at administrere og styre for at få et normalt liv. Fordi der er uden tvivl noget dysocialt i den adfærd, jeg ligesom har haft og har, og hvor meget jeg ødelægger omgivelserne omkring mig. Men tilbage der... Du er faktisk virkelig god til at pisse på dit bed. Altså, det fuldstændig. Men nej, jeg var tilbage du får opbygget noget godt, og så med en Lego-struktur, der er bare en smule skæv, så smadrer du bare det hele. Altså, det... Men nej, jeg var tilbage der i 19 og møder min mor, og blev egentlig afvist på døren igen. Nu griner jeg, men det var sådan en forsvarsmekanisme. Men blev afvist og blev smidt ud på gaden egentlig i Sydamerika. Og jeg havde egentlig ingenting, og ugen forinden var jeg også blevet troet. Det der, jeg selv var. Ja, må jeg fortælle, hvorfor du blev smidt ud? Det er fordi, jeg gad købe det. Det er fordi, du ikke gad at købe det med nyt køleskab. Ja, Sydamerika. Og det er ikke løgn. Nej, det er helt rigtigt. Så kom jeg hjem, og jeg havde egentlig en sød, dejlig kæreste der, men jeg havde en PTSD-form. Ja. Altså, alle ting i min krop var sådan på alarm og redskab. Og du besøgte faktisk min lejlighed, og fordi vi havde ikke snakket sammen noget tid, og du kommer rent instinktivt, fordi du kan mærke, at der var noget galt med mig. Mega og jeg havde sådan en spidey sense, og sådan, han gør noget dumt nu. Han gør noget dumt. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, men han har ikke skrevet til mig. Jeg ved ikke, hvad der foregår, men jeg kan bare mærke, at der er noget galt. Så tænker jeg tager dig ind. Og på det tidspunkt, der bor jeg i Hals. Du ved, så det er sådan en time derind, og så en halv time til at komme hen til ham. Ikke? Og så kommer jeg ind, og idioten står ude i sit fucking tøjskab, og skal til at hænge sig selv i et slips. I et slips? Ja. Og jeg er sådan, du ved, instinktivt, jeg er meget rationelt tænkende, jeg tænker, den stang kan jeg ikke holde til din vægt. Du skal tage den der i stedet for. Ja, sådan, ikke kun det, men også sådan, den hænger i seriøst den her højde, så jeg ved bare sådan, du ved, han skal virkelig... jakke igennem for. Han skal virkelig jakke igennem, for der sker noget her, du ved. Men det var sådan, det var mere symbolikken i, at jeg kunne se, at sådan, han er så desperat for at dø, at det her, det er hans way out. Ja. Det er fandme ynkeligt. Ja, jeg var fandme langt ned der. Ja. Men for lige at komme tilbage til dig, og også slutte af på noget lidt sjovere. Du har noget liggende foran os, fordi du har været syg. Ja. Fucking syg, du er stadig syg. Ja. Har 10% hjerte. Men hvad er det, der ligger foran os? Det er mit tøjmærke. Som hedder No Quit. Som Quit, baby. Egentlig er taget ud fra mit sygdomsforløb. Altså navnet kommer jo derfra, ud fra at man ikke skal give op, uanset hvad man bliver smidt igennem i ens lorteliv. Nu vil jeg lige have lov at sige noget. Virkelig god kvalitet, sådan i forhold til, der er rigtig mange influencer, som der starter deres eget brand, og så hedder det et eller andet whack shit. Og så er kvaliteten bare lort. Ja, lige præcis. Cream Parma Mom. Nej, men bror, det er fucking broderet. Hvor tit ser du Instagram tøj-influencer, som der fucking får deres ting broderet? Altså, det gør du aldrig. Og det er bare fedt, det er simpelt, men også, det er dejligt at sidde i. Ja. Hvad er sådan tankerne bag tøjet? Altså, fordi jo, kvaliteten er jo fucking nice. Så jo, sygdomsforløbet? Jamen, det var egentlig fordi, jeg fik en idé, da jeg var 15, eller sådan et eller andet. Fordi træning og håndbold og alt sådan noget har altid været en stor del af mit liv. Ja. Så der fik jeg en idé, da jeg var 15, om at jeg ville have mit eget tøjfirma. Ja. Men jeg havde absolut ingen idé om, hvor jeg skulle starte henne, og jeg gik i gymnasiet på det tidspunkt, og jeg snakkede med mine forældre, og de var sådan lidt, færdiggør den der lortesmad. No offense, mor. Jeg elsker dig. Men, og så, men set i bagspejlet, så er det egentlig godt, fordi jeg havde hverken tiden eller økonomien til det dengang.
Så bliver jeg syg, der var 25, 10 år senere. Og jeg har undskyld, jeg skulle så sige, hvad fejlede du? Undskyld. Jeg har stadigvæk... Så du spillede stadigvæk håndbold, da du blev syg, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Jeg stoppede. Nå, det gør du ikke. Okay, fordi jeg tænkte, det kan godt være, det ikke er hjerteproblem, det er bare sidestik, han har fået. han er bare pivet, jeg ved ikke. Ja, så laver en Eriksen. Ja, og så får jeg hjertestop der er 25, og igennem alt det her lort, vi har snakket om, ind og ud hospitalet, og det ene og det andet, og selvmord hele lortet. Og så sidder jeg i december sidste år, når der egentlig er sådan kommet styr på det hele, fysisk og psykisk og det hele, så er jeg sådan lidt, jeg havde fået en helvedes masse penge i forsikringen, og jeg havde en kæmpe opsparing, fordi jeg 150.000 på det tidspunkt. Og så havde jeg en kæmpe opsparing, fordi jeg havde jo ikke i næsten 6 måneder havde jeg levet på hospitalet. Så den eneste udgift, jeg havde, det var min husleje. Og når jeg som fængselsbetjent fik... du er uddannet fængselsbetjent, okay. Goddamn prison daddy! Så jeg fik jo løn samtidig med at jeg lå derinde, så jeg fik jo x antal tusind hver måned, og så havde jeg en husleje på 5.000, så jeg havde omkring 13-14.000, jeg bare kunne bruge på, hvad fuck jeg havde lyst til. Og så havde jeg en kæmpe opsparing og brugt en masse penge på tatoveringer og sushi og alt sådan noget pis der. Og så har jeg kan ikke huske, hvor mange penge jeg har tilbage. Jeg tror, jeg har 70.000 tilbage eller sådan et eller andet. Så bliver jeg enig med mig selv om, at jeg har tiden, jeg har økonomien, og jeg har lysten. Nu gør jeg det. Og så sprang jeg bare ud i det. Fandt en masse producenter rundt omkring i Kina, Tyrkiet, alt sådan noget mærkeligt noget der. Ja, det skal være lavet af børn. Ja, præcis. Ja. Det er lidt sjovere. Ellers så er det en høj pris. jo yngre børn er, jo billigere. Ja, lige præcis. Og jo bedre er kvaliteten, fordi jo flere stokkeslag får de. De lærer hurtigt. Børn, de lærer hurtigt. Det gør de. Det gør de. Fuck, hvor må det bare være surt for de der børn der at få en julegave, de selv har lavet på fabrikken. Jeg kunne fucking forestille dig det. Og der står bare no quit. Det lavede jeg i går. You no quit. Nej, det kan vi ikke have med. Vi bliver så cancelled. Det er lige for os. Det er lige for os. Vi bliver lukket ned nu. Ja, ellers så bliver vi lukket ned hurtigt, at du kan få et slagtilfælde mere. Ham der, også, nu er der også tidligere episoder, mængden af rødstrømpede, sure piger, som bare ikke har fattet hans humor. Ja. Fordi han har, altså det der gør sig det hurtigt, han siger, hvad han tænker. Jamen, det gør vi fyrer det bare ud. Jeg elsker det. Jeg er så ligeglad, det er et frit land. Ja. Altså, hvad fuck er meningen med at have ytringsfrihed, hvis du ikke kan bruge det? Ja. Det der cancel culture, jeg er så fucking ligeglad, der er eddermame ikke en eller anden overvægtig blåhåret så, der skal bestemme, hvad fuck jeg kan sige på en skærm. Det er helt sødt. Ud med dig. Fuck jer alle sammen. Du har været syg. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg siger det ikke. Det er en god prop. Hvad skal jeg nu have? Det ved jeg, det er HD's år, tror jeg. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad han skal nu. Hvad finder han? Du ved, han er fængselsvagt. Tør du tabe den? Foran ham lige nu. $5 millioner, tør du tabe den i dag? Altså, jeg har ikke sat i fængsel, jeg har arbejdet i fængsel. Er det ikke det samme? Nej, ikke helt. Det er bare ikke helt. Altså det, men jeg kan godt bede ham om at smide tøjet, og så beder jeg om at gå på hook. Altså, nu er jeg host, ikke også? Ja. Ja, det er præcis. Sjældent man gør det, men ja, det er mest ved dem, der er selv på terror. Jeg skal lige lave en søgning på dig. Cavity search. Okay, så hele sygeforløbet, hvor lang tid strækker det sig? Sådan. Syfilis. Syfilis, det ved jeg ikke, det har jeg aldrig haft. Sygeforløbet. Jamen altså, jeg blev syg den 28. februar, eller der blev jeg konstateret syg. Jeg havde været syg lang tid, der mener de. Og så er jeg jo stadigvæk syg, fordi jeg venter på en hjertetransplantation. Okay. Og hvornår det sker, det er der ikke nogen, der ved. Men hvornår var du sådan, ja? Men det har, altså... Ja, for lang tid er det fra den 28. februar til nu? Shit. Et år, 10 måneder, eller 9 måneder, eller sådan noget. Hvornår var du feberfri, så? Altså, jeg kom ud af hospitalet, sådan, det har været i august sidste år, hvor jeg egentlig går i 5 måneder og ikke bliver indlagt. Så bliver jeg så indlagt igen i år, i januar-februar, for 10-11 måneder siden. Fordi den her ledning, der går ind i min mave, den går ind i min mave, i et hul i min mave. Og der går nok forbinding henover, men man kan jo ikke lukke det helt fast. Nej, selvfølgelig. Så der vil komme bakterien, og der vil komme infektion.
Det kan ikke undgås. Må lige se det? Det kan ikke... Det er mærkeligt, at jeg sidder her som mand og beder om at se dit hul. God damn, du er strapped. Okay, hvordan var det? Skudhullerne, når du sådan lige... Hvordan var det så første gang, du så ejaculated med en pige? Efter sygeforløbet. Men jo. Det var... Hvordan var det? Det var basically. Han sidder bare og tjekker sin heart monitor imens. Ej, det var en, jeg har været sammen med før. Hvad hed han? Han hed Kenneth. Hey, det er min fars navn, du skal ikke fucking... Det er sådan, hun er sådan den der, sådan the one that got away. Det er sådan hende. Og vi har on og off i flere år. Vi snakker ikke sammen mere, fordi at jeg er ikke voksen nok til det, hun skal have, så det gider jeg ikke bøvle med. Du er også lidt syg. Ja, præcis. Altså, jeg vil også med den, du ved, også med ADHD, vi bliver aldrig voksne. Nej, det tror jeg. Det er dejligt, det tror jeg heller. Fordi vi kommer til at sidde som 50-årige og stadigvæk have den her humor. Ja. Kan du godt lave kavgødling? Om jeg kan lave hvad? Altså, du ved, hvor pigen sidder ovenpå dig. Ja, det kan jeg sagt. Ja, så laver han jo ikke noget. Nej, men jeg mener, prøv selv, hvordan er det linket op med? Det kan jeg sagt. Nå ja. Det kan jeg sagt, det kan jeg sagt. Begynder bare... Det var så, hende havde jeg så været sammen med et... Jeg havde set... Altså, jeg har da også en kamp. I stedet for at rive dig i hestehælde, så river du i ledningen. Ej, det må hun helst ikke, det går ondt. Fuck, man. Nej, okay, nu faldt den afsted. Har du ikke filmet? Jo, den har. Jeg sværger, den har. Vent. Ej, det må den ikke sige, det der. Kan du ikke? Please, hvor meget fik vi? 28 minutter. Vent. Han kunne filme 28 minutter. Vent, jeg skal simpelthen lige se. Hvor er det længst, vi kan vente til? Og så snakker hun med ham her, gangster. Nej, det er det sidste! Vi skal lige have tøjet med. Vi skal lige have tøjmærket med på video. Ja, vi har jo selvfølgelig herfra. Ja, men ja. Venter, please, hvis den er blevet stykket. Det er det ikke. Godt. Men vi skal lige have filmet, hvad hedder det, ham der viser logoet og tøjet. Ja, det skal vi også gøre. Skal vi se rundt af nu her? Vi skal runde af. Ja. Hvor lang tid har vi snakket over? Vi har snakket time, tror jeg. I... Ja, 2 minutter fra en time nu. Ja, og vi plejer at snakke sådan 38 minutter. Ja, det er præcis. Vi snakker over den her. Så jeg sætter den lige op igen. Men jeg har lige fået slut den der med hende tøsen der. Det var en, jeg havde set hende over flere omgange, og jeg har været en kæmpe idiot over for hende, for at sige det pænt. Og vi begynder så, hun skriver så til mig igen, efter hun ser blevet syg, og vi begynder stille og roligt at snakke sammen. Og da vi så skal i gang igen, der jeg har lidt under pigen, for at sige det pænt. Fordi det er, altså, det, I kender godt udtrykket 2 rykker og en aflevering. Ja. Det er 10% af det. Det var op! God damn! Og så lå vi bare begge to og grine. Du satte strøm til hende jo. Det er bare sætter laderstikket i, ikke? Sådan. Det var første gang bagefter. Det var ikke noget overbord for. Fy for satan. Det kommer der an på, hvor ringe hun var. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er hun ikke. Lige for sådan at runde det hele af her engang. Du venter på en hjertetransplantation. Ja. Og hvor lang tid kan det gå med det? Og det ved jeg ikke. Jeg har ventet i 1 år og 1 måned. Hvor lang tid? Skriv til Elon Musk, om man ikke kan lave dig sådan en Tesla-agtigt. Tesla, ja. Jeg ved ikke, hvor lang tid der kan gå. Jeg har sagt til dem, at jeg vil helst ikke vide ventetiden, fordi at... Nej, det bliver man skør af. Ja, jeg føler, at det vil gøre mere skade psykisk, end det vil gøre gavn. Så det har jeg absolut ingen idé om. Fordi det er jo vel bare lige at tage til Bolivia, altså lige klippe sådan en lille barn op, og så lægger ham i et isbadkar. Ja, det tænker jeg. Han skal helst matche mig. Men, jamen, det er det. Ja, det er rigtigt. Ej, her til sidst. Det var derfor, han røvede jer på åben gade. Ja. Han tænkte, nu høster jeg. Fandme ham der, det er helt sikkert. Ej, her til sidst. Lige godt råd til, hvis nogen kommer ud for en slem ulykke, eller bliver syge, eller kommer mega langt ned. Fordi du har ramt bunden, det har jeg. Hvis man kan sige det. Altså Kasper og jeg, vi kan sidde under hinanden dagligt, og tænke, hold kæft, hvor er det røv og ja, please, må jeg lige have lov at sige, I got this. Mm-hmm. Til alle jer, der sidder derude og tænker, mit job i Netto, det er fucking lort, jeg har bare lyst til at skyde mig selv. Gør det, men først køb din t-shirt fra mig. Køb din t-shirt, ja. Så gør det bedst. Har du noget, du lige sådan
Jeg hørte et quote på Instagram på et tidspunkt, hvor der var en fyr, der sagde, at... Masturbate before you ask to date. Også det. Post not clarity, det er vigtigt. men det er sådan, hvis du har det privilegie at vågne op hver dag, så skal du ikke tage det for givet, fordi der er rigtig, rigtig mange mennesker, der ikke har den mulighed. Tak for, du kom. Så tak for, du kom. Det var en fornøjelse. Skal vi lige se tøjet? Jeg har grint så meget under en podcast. Skal vi se tøjet igen en gang? Ja, vi skal lige plukke det. Det bliver vi simpelthen nødt til. Hvad fanden var det, vi sagde? Så du har noget til at ligge foran dig. Hvad er det? Det er mit tøjmærke. Som hedder? No Quit. No Quit, baby. Ja. Og det er broderet. Det er faktisk virkelig høj kvalitet. Og jeg laver både t-shirts, hoodies og sports-BH'er og tights til piger, som har scrunch. Bare lige så. Og hvis man kigger inde på din Instagram, nu sendte du lige nogle billeder af det, inden vi kom herhen. Det er faktisk noget virkelig fedt tøj. Det er virkelig høj kvalitet også. Det synes jeg selv i hvert fald. Hvad skal man søge på for at finde dig og det? Og det er håndlavet af små børn i Kina. Så du ved bare, at kvaliteten den er i top, ellers får det tæsk. Altså det bliver ikke bedre. Nej, det er det. Det gør det ikke. Bliver det bedre, det tror jeg sgu ikke. Hvad skal vi søge på for at finde det? Og søge på os for at finde dig på den bare altså mig på noquit.dk er vores hjemmeside, og noquit på Instagram. Ja. Hvad hedder du selv? Hvis du der er en anden pige, der siger, fuck. Nej, jeg kan faktisk jer til. Ja, men jeg er ikke single lige nu, så det er... du er ikke single? Nej, det er ikke. Det er. Jeg har ikke en kæreste, men jeg dater en. Ja, så det er sådan... Men hvis man stadig bare gerne vil finde dig... Ja, hvis du bare gerne vil følge med, så hedder jeg Simon_NoQuitFitness. Fedt. Jeg er ret sikker på. Gå ind og tjek ham, ellers så kommer jeg til dit hus. Gør ikke det? Og fyr mine klamme jokes. Næste afsnit, vi skal lave en gang. Vi har 4 afsnit nu, som er i ovnen, som vi har lagt ud for jer. Næste afsnit, der skal vi besøge dronningen af Norge. Jeg glæder mig. Dronningen af Norge? Så det ikke hedder Norge. Det tager vi om igen. Næste afsnit skal vi besøge dronningen af Grønland. Jeg se noget. Dronningen af Grønland? Er det ikke Margrethe? Næste afsnit skal vi... Hende er for Paradise. Nå, Paradise! Nå, for helvede! Vi har 4 afsnit i ovnen lige nu, som bliver lagt op her hen over slutningen af december. I januar kommer vi tilbage med vores første afsnit med en gæst. Dronningen fra Grønland, skal jeg sige det rigtigt. Ja, og det skal bare lige siges, der er ikke nogen rød tråd eller fast dato med, hvornår det er ting, de bliver uploadet. Fordi de sidste 2 episoder, som vi har filmet, der er videokvaliteten måske lidt fucking lort. Og det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan det er, at jeg gør det til bedste måde. Fordi du kan faktisk se Peters lamp over spisebordet meget mere tydeligt end gæsten og Peter. Det er faktisk kun mig, der er på det. Det er så fucking ring, at vi ikke lige har testet det inden. Men ja. Men næste gæst, vi lægger noget op på Instagram omkring, hvem hun er. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg synes virkelig, at hun virker spændende. Jeg kender hende ikke, men det skal nok blive godt. Yes. Som altid. Vi snakkes. Du er så fucking dum.